Specialized Sirius 2.0. Her har vi svaret på en citybike. Nu lige den her, det er størrelse ekstra small. Så at sige dig eller dit barn, 1,45 m, 1,55 m, så er størrelsesorden i orden. Det er en unisex. Det kan vi også se på farven. Det er gået en helt anden version i de farver. Så dreng, pige, mand, kone, hvad du er, så kom ud og køre på den her. Den er udstyret med sådan 8-speed Acera Shimano-gear, der er hydrauliske bremser på. Vi kan se, der er rectime. Der kan man godt få forskellige koge, der passer der til med eller uden adapter. Så er den med dynamonav, og det er rigtig smart, fordi du har ikke bare lys på foran, du har det også han er bagpå. Selvom du holder stille, og du lige har kørt lidt, så lyser det et stykke tid. Så selvfølgelig med skærmsæt. En rigtig, rigtig fin cykel. Den er let, den er hurtig, elegant. Den kan ses ved Dannevejs røde kro. Den kan lægges i kog, så den bliver leveret komplet til adressen. Filmen her, den kan give en thumbs up.